Heißt man der dem Video 3? Willi. Ja, filme mein Telefon, die nur dem Video zu drei. Der Herr, ja, hoffe, du willst like und subscribe zu meinem Kanal. Og skriv en lille kommentar nede i kommentaren, ja. Sådan. Jeg kan virkelig godt lide dine videoer, og du er min yndlings-youtuber. Jeg vil ønske, at jeg kunne møde dig og få din autograf. Hvis jeg kommer til at møde dig en dag, så vil jeg spørge, hey, kan du ikke huske mig med Tokyo-trøjen? Du skal bare tænke på drengen med Tokyo-trøjen. Tokyo. Jeg filmer med min telefon lige nu, og du kan også gå hen og tjekke min kanal og sådan noget. Så ja, det her er en lille video til dig, og jeg håber du kan lide den. Den her video, jeg ved ikke om du kommer til at se den. Det håber jeg. Hvis du gør det, og min video kommer med i din video, du laver i min video nummer 4, så vil jeg blive utrolig glad. Og jeg vil gå rundt og vise det til mine venner og sådan noget, og så vil det bare være sådan, oh my god! Så, ej, jeg ryster også sådan noget. Ej. Vi ses, Morten, og husk på, at du er min yndlings-youtuber, og ja. Så, hej.